i studiet. Der er Jakob og Benedikte, og så er der Simon Talbot og Jakob Wilson. Godmorgen til jer, drenge. Godmorgen. Godmorgen. Det er noget træk, at FBI og Kræftens Bekæmpelse går sammen om at arrangere Comedy 8. I skal være værter. Ja. Og det skal vi høre lidt om, men jeg ved, Måb, du havde en meget interessant spørgsmål. Jeg har et rigtig interessant spørgsmål. Yes, lige præcis. Nemlig, jeg har set det blandt andet, da jeg kørte på arbejde i morges, der kører jeg noget, der hedder Åboulevarden i København. Der hænger der en kæmpe, kæmpe reklame for det her arrangement. Man kan ikke se, hvad det er for et arrangement, andet man kan se, det er Jakob Wilson og Simon Talbot, som der er på plakaten. Det er også det vigtigste. Ja, det er nemlig præcis det vigtigste. Jeg ved, at I selv har set den der plakat der. Ja, jeg selv har set den. Jeg selv bygget den. Ja, det er så stor. Lige præcis. Vi kom ud og sagde, kan vi have mindre af det der kraftens bekære? Mere mig. Mere mig. Der bliver jeg lige nødt til at høre. Jakob, har du taget et billede med din mobiltelefon af den? Nej, det har jeg faktisk ikke nået endnu, men jeg har faktisk tænkt over, at jeg skulle ned og gøre det. Det er jo sådan noget, der er meget sjovt at have et eller andet sted, når man nu hænger nede på Åbo Boulevarden. Ja. Og der skal jeg så også lige sige, det er ikke os selv, der har bygget den. Der er nogle andre, der har hængt den op, og jeg blev også meget overrasket over at se, hvor stor den her plakat var rent faktisk. Og samtidig synes jeg også, det er lidt mærkeligt, at vi er hængt så stort op i hele byen og i byer rundt omkring i Danmark. Fordi man kan sige, at vi er jo kun værter på Comedy 8. det er jo ikke ligesom os, der er showet. Vi skal ikke bare op og præsentere et show, hvor der så kommer 19 andre komikere og rent faktisk laver showet. Ja, men det er jo ikke... Altså, det svarer til at sige, YouTube kommer og spiller. Her er et billede af Bubber! Og så står, hænger han ud over hele Boulevarden. Så jeg har det lidt mærkeligt. Men det er også... Det er svært, det der med at tage billedet. Jeg skal også... Men der er bare for mange mennesker, synes jeg. Altså, fordi der er altid kø, og folk bare holder stille og kan sidde og kigge på en, mens man bare går ud. Så gå lige lidt tilbage, Claus. Jeg skal lige... Er I tilfreds med billedet? Eller synes I jo godt kunne have set bedre ud på den? Altså, det var også... Vi fik... Jeg synes sgu, det var meget... Det er et fint billede, men det var sådan noget... Det blev taget sådan noget... Mandag morgen, et eller andet helt... klokken nu-agtig, hvor vi stod i en eller anden med en halv kop kaffe og sådan. Men hvad er det for nogle navne, man ellers skal se, når det ikke bare er jer to? Der er blandt andet Jonathan Spang og Thomas Warberg og Lasse Remmer og Geo. Alle mulige. Alle mulige. Det er toppen af dansk comedy, der kommer. Simpelthen. Hvem synes I er den sjoveste af dem, der kommer? Hvem skal man glæde sig allermest til at se? Jeg kan sige, at jeg var på noget open mic her, for det er sådan noget øvested, hvor man er nede og prøver nyt af. Der så jeg Elias Ehlers lave sin Comedy 8-bit, og det var freaking fucking awesome, hilarious, ribba-dibba godt. Jeg tror, man kan glæde sig rigtig meget til alle sammen. Fordi alle kæmper jo om og gerne vil være den sjoveste den aften. Ja. Det er jo det, det handler om. Det er jo ikke, fordi vi er kollegiale og står og klapper hinanden på ryggen og siger, jeg håber, det går så godt for dig. Alle kæmper om at se rigtig godt ud, men det er rigtig godt for showet faktisk, fordi det gør jo bare, at hele showet det bliver helt fantastisk, fordi alle leverer det bedste, de har.